Kunne du ikke tage en pause for den der? For hvad? Du er på den konstant. Sara. Så. Held. Stop. Hey, hvad laver den? Velkommen tilbage. Ja, okay, sjov. Giv mig den, Peter. Nej. Giv mig den, når jeg siger det. Nej. Jeg skal bruge den. Jeg skal bruge... Giv mig den. Jeg skal bruge den. Stop så! Han har brug for den. Vi har brug for den. Og vær hos, okay? Bare tag en pause. Så tager jeg den, og så lægger jeg den her, ikke? Og så bruger jeg den ikke resten af dagen. Okay. Dag igen. Hej. Lånene til stallen var kautioneret af hr. Lindfeldt. Og nu hvor han er død, så kommer I to til at stå med afdragene. Det er klart, vi er fint. De har jo sagt, at når stallen står klar, så ryger kunderne deres hest ind, og så... Ja, men hr. Lindfeldt havde nogle betingelser for at kautionere for resten af pengene. Men det ser ud som om, I kun har aftalt det mundtligt. Undskyld, skat, det har jeg ikke lige fået fortalt dig. Jeg vidste det godt. Det var mig, der lovede Erik at ride Bette Lindmod, at han kautionerede for de sidste millioner. Hvorfor har du ikke fortalt mig det? Ja. Den der aftale har jeg heller ikke dokumentation for. Så det er 60.000 per måned med start den første. Ej, men vi skal have stallen færdig først. Ja, jeg ser frem til at høre fra jer. Jeg kondolerer. Synes du ikke, det er fucking mærkeligt at gøre sådan noget? Hvad for noget? Jeg tror ikke det helt, jeg forstår, hvad du mener. Nej, selvfølgelig gør du ikke det. Er det dig selv, der gør det? Nej, men det er jo ungerne, der bare nu på mig. Nej, fint, bare giv dem skylden igen. Men det er jo ikke mig. Altså, Bare stop dig selv, okay?